Og nu har vi en ny overskrift, som hedder Vi elsker serier.dk. Og det er Kim Sørensen, Jonas Østergaard og Claus Holm, som vil dele deres begejstring for tv-serier med dem, der har lyst til at være med. Skal vi se. Kan I høre mig her? Ja, det går vist fint igen. Jamen, hej. Jeg rejser mig lige op og præsenterer mig her. Jeg hedder Kim Sørensen, og jeg er indehaver af Vi Elsker Serier. Og jeg har taget Adrian Cooper med, og så har jeg taget Claus Holm med og Jonas. Det er min medsammensvorne. Så skal jeg lige sige, at vi har også Marie, som er en del af Vi Elsker Serier. Hun kunne ikke være her i dag. Hun er på de italienske løgbørster på ski, og så har vi Rikke, som også skriver for os. Vi ser os selv som sådan et fanbaseret community eller fællesskab omkring det at se serier. Vi bruger rigtig mange timer på at se serier, og vi dyrker det at se serier rigtig meget. Mig personligt kan sige, at jeg har min passion for serier, den går mange år tilbage. Jeg er selv 38 år gammel, og jeg kan egentlig ikke huske præcis, hvornår den startede, men det var det var helt tilbage fra. Jeg kan huske, at jeg blev passet hos min mormor. Det gjorde jeg meget, da jeg var lille. Og der lod hun mig samtidig være lidt længere op. Der var lidt løsere og rammer. Og så kan jeg huske, at jeg så de her serier i Nattens Hede, Kojak og alle de her gamle serier. Og jeg sad og åd det hele råt. Så jeg har egentlig været med sådan lige fra starten, jeg synes jeg selv. Men i 1990 blev jeg præsenteret for den serie, der hedder Twin Peaks, som nogle af jer nok kender. Og det var jo sådan noget med, at ens mor og dem, der var i nabolaget, de havde snakket om den her nye amerikanske serie, der var kommet til Danmark med en, ung, smuk pige, der hed Laura Palmer, der var blevet myrdet. Og så var Kimen ligesom, eller det var så temaet ligesom lagt. Det er en klassisk whodunit, og man skal afsløre en morder. Og den lagde gaderne øde, kan jeg huske dengang. Jeg var sådan lidt, jeg sad og legede på mit værelse med en kammerat, vi var sådan lidt ligeglade. Så sagde min mor til mig, du skal lige se den her, du må godt lige se afsnit 2, fordi der var det ikke blevet helt spacey endnu. Og så jeg afsnit 2, og jeg synes, den var spændende, men jeg synes eddermame også, den var uhyggelig. Og fra det afsnit af, så tror jeg, der skete noget med mig. Så blev jeg simpelthen både draget af det uhyggelige, men også hamrende bange. Og det der paradoks, det har sådan fulgt mig lige siden. Det her med at blive draget af noget, der i Twin Peaks tilfælde både er surrealistisk og abstrakt, men egentlig også bare en klassisk krimi-morgåde. Så det har sådan fulgt mig lige siden. Jeg har en kæmpe kærlighed til krimier også. Jeg har været så heldig at interviewe Chris Carter i dag. Altså, jeg læser også selv mange krimiromaner. Har det twist af whodunit og morgåde, så falder jeg næsten i hvad som helst. Men det, jeg skal snakke om, det kommer til at handle meget om den del af vores oplæg, der hedder mysterier. Det hedder mor, mysterier og kærlighed til serier. Og der er Twin Peaks for mig bare det ultimative mysterie. Det er en serie, som er utraditionel. Det ved de fleste af jer her nok, der har set serien, at den tager lidt nogle drejninger. Der er nogen, der hopper af Twin Peaks, simpelthen fordi det bliver for sort. Det bliver for spacey, der er for mange røde rum, for mange dværge og kæmper og dæmoner. For mig kunne jeg slet ikke få nok af det. Jeg synes netop, det var det, der var tiltrækkende ved det her univers. Så det her med, at mysteriet, og især noget, der går igen ved den nye udgave af Twin Peaks, som også lige har haft premiere for ikke så lang tid siden, og også lige har sluttet. Jamen det er det her med at efterlade meget plads til fortolkning. Der er rigtig meget plads til, at man selv kan gå på opdagelse i, hvad det er, hvordan det er, plottet hænger sammen, og hvordan man skal ligesom stykke puslespillet sammen efterfølgende. Det, der er blevet bandet og svoret meget over, at skaberen af serien David Lynch og Mark Frost har fået meget på puklen, generelt David Lynch på mange af hans værker, for at det simpelthen er usammenhængende. Og der er også sådan en, der er også blevet hæftet sådan lidt ved Twin Peaks, at det er en serie for finkulturelle og højpandede. Man skal være lidt, der er mange, det foragter jeg faktisk lidt, men der er mange af de her Twin Peaks fan community, som jeg også er en del af, også i USA og rundt omkring, hersker der sådan en snobberi omkring Twin Peaks. Du skal have lidt ekstra viden for at
kulturelt dykke helt ned i Twin Peaks. Det finder jeg lidt humoristisk. Jeg er selv ikke særlig, jeg var ikke særlig glad for at gå i skole. Det var David Lynch for så vidt heller ikke selv. Så jeg mener egentlig bare, at Twin Peaks handler om at turde udforske noget, der er lidt mere abstrakt end den klassiske whodunit eller den klassiske tv-serie. Det er en serie, hvor man selv leger detektiv. Man er selv Agent Cooper. Man er selv lidt forvirret og faret vild i det her røde rum. Og så skal man selv stykke puslespillet sammen herfra. Det synes jeg er unikt. Jeg kunne ikke forestille mig, at Twin Peaks den dag i dag ville være det samme, hvis du havde givet det hele væk. Hvis du havde sagt, her er Agent Cooper, han skal opklare et mord. Det var, nu vil jeg ikke spoile noget som helst, hvis der er nogen, der ikke har set den og har den til gode, men der er en morder, ham afslører vi, hvem er. Der fik jeg lige sagt noget om, det måske kunne være en ham. Det er ikke sikkert, det er. men så er det ligesom banet, så er den narrative del af historien på plads i Twin Peaks. Men det gør den ikke. Der er mange lag, og hver eneste gang, vi tror, vi har afsløret noget i Twin Peaks, så kommer der bare et nyt plothul, og der kommer bare en ny afledningsmanøvre, så vi bliver mega frustreret. Og i min verden er det lidt af det samme, vi oplever i livet generelt. Vi oplever også livet som værende mega frustreret og hammerne forvirrende, uanset hvad for en rolle vi prøver at påtage os, eller hvordan vi søger enkle svar på svære spørgsmål. Det er sådan noget, der tiltaler vores magelighed. Vi vil gerne kende svarene, vi vil gerne have det hele foræret. Og den præmis kan jeg også godt lide i en krimiserie, hvor at Jessica Fletcher eller Columbo, eller hvem det er, der nu skal afsløre plottet. Der har vi en team, og så skal vi have afsløret plottet, og det er fint for mig også. Men i Twin Peaks skal vi anerkende en anden præmis. Vi skal anerkende den præmis, at det her, det bliver ikke bare serveret for os. Vi skal selv udforske. Og det er det, jeg mener, der danner rammen om det her mysterie. At vi kan blive ved med at gå på opdagelse i universet. Fordi hvis det bare blev serveret, så var det slet ikke blevet en kul serie. Det er simpelthen min tese. Så var det bare blevet endnu en serie, der var røget over i rækkerne af mange ganske udmærket whodunit og krimi morgåde serier. Så det var Twin Peaks. Hvis jeg lige skal runde af her for min del, så er der også en anden serie. Nu har jeg lige hørt Henrik Palle fra Politiken snakke om den også. Den er blevet nævnt rigtig mange gange på den her messe. Men serien True Detective, jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der har set den. I hvert fald, du har, Sten. Ja, i hvert fald sæson 1 kan jeg fremhæve som efter min mening noget af det bedste tv. Jeg ser også masser af film. Jeg synes, det er noget af det bedste tv, der nogensinde er lavet. For mig har den jo alt. Altså, den har et glimrende cast. Den har Woody Harrelson og Matthew McConaughey. Sidstnævnte var egentlig en, som jeg forbandt med noget sødsuppe og lidt surferfilm. Men han har så fået en kæmpe revival. Og den måde, de spiller sammen, den handling, der er i True Detective, hvor man også ligesom går på... man har det her okulte drab i Louisiana i USA, som er en fantastisk kulisse, en glimrende setting for en serie. Der er så meget okult og så meget, kan du sige, uhygge, og der bliver ikke holdt noget igen. Det er virkelig bestialske sager, vi har med at gøre, og en fremragende fortælling, der tilsyneladende også har noget at gøre med en seriemorder. Nu skal jeg heller ikke spoile mere af den. Men True Detective, der bliver også brugt referencer til gamle mytologier. Noget, der hedder The Yellow King og Carcosa og meget af sådan noget, som hvis man læser lidt på det, noget, der giver dig lyst til at dykke længere ned. Det var ikke bare en handling på 8 afsnit. Der er ligesom noget, du kan snakke. Der er en grund til at være involveret i de diverse fan-communities for at snakke True Detective. Der er en grund til at lave podcast efterfølgende om True Detective. Og det er de her serier, kan, hvis du spørger mig. Det er der jo også med Homeland og alle de andre, men de her serier, der lægger op til en ekstra dimension af mysterie og nørderi, som vi godt kan lide at kalde det hos os, dem har jeg en særlig kærlighed for. Og, og der er Twin Peaks og True Detective bare dem, der står stærkest i min erindring. Når vi hedder, vi elsker serier, så ser vi mange serier, og jeg er sådan egentlig ret lige. Jeg kan godt lide mange, altså Sopranos, Californication, The Wire, Broen, Forbrydelsen. Jeg er ikke så snobbet med, hvad jeg går og ser. Er det godt, og er det underholdende, så kan jeg se det. Men i virkeligheden, så er det kun få serier, som jeg sådan kan nørde med i, og vil have man kan sige, selvtillid og tro nok på mig selv til at stå og snakke om, og mene, at jeg kan komme med en eller anden vinkel på. Og det er altså ikke, fordi jeg sådan har uddannet mig i dem. Det er, fordi jeg har
jeg har nørdet dem og har en helt naturlig passion og interesse for netop de her universer. Så Twin Peaks og True Detective er i hvert fald to af de serier, der har gravet sig helt ind i min hukommelse. Så skal jeg lige sige, inden jeg overlader ordet til min kompagnon Claus her, at vi lige holder en hurtig konkurrence her til sidst, inden vi lukker ned, hvor I har mulighed for at vinde den her plakat, hvor I ser en masse seriereferencer fra os. Det er ganske simpelt. Jeg stiller cirka 5 spørgsmål. Vi har 5 plakater. Og så er det altså bare noget med at række hånden op først og svare på spørgsmålene, hvis man kan. Jeg ved, der er nogle eksperter herinde i huset, som måske godt kunne have de rigtige svar. Så bliv endelig hængende. Nu vil jeg overlade ordet til Claus. Tak skal du have. Kan du høre mig? Hold lige, hallo? Skal ind på midten. Hallo? Stadig? Nu er der i hvert fald lys på. Godt. Nu kan vi høre det. Jamen, hvis jeg skal blive i samme personlige niveau som Kim, så hedder jeg Claus Holm. Jeg er 41 år og har også set serier, siden jeg var lige så gammel. I dag har jeg også udgivet bøger og skrevet en bog, der hedder Tempus Investigations, som er en tv-serie i bogform. Den er I også velkommen til at komme og se nærmere på bagefter, hvis I har lyst til det. Normalt så sidder jeg i Vi Elsker Serier og skriver om superhelteserier og science fiction og den slags ting her. Men så derfor så i dag så vil jeg snakke lidt om krimiserien, når den bliver krydset med det overnaturlige eller med science fiction elementerne. Fordi en af de store glæder ved en politiserie eller en detektivserie for mange mennesker, det er jo at se, hvordan at detektiven bruger sine evner, sine analytiske evner, sine procedurer inden for politiet, eller FBI, eller hvad de nu er hos, og så får de fat i forbryderen. Det er det, der tiltrækker os ved det, det er at sikre, at færdigheden står ned på den her forbryder, men hvad så, når forbryderen ikke er helt almindelig? Fordi hvor svært er det at fange en alien, eller en varulv, eller en vampyr, og sætte ham i spjældet? Det er jo ikke lige det samme, som man normalt gør. Krimiserierne har jo haft enormt stor succes faktisk med at gøre det her. Altså serier som netop Twin Peaks, som Kim snakkede om, som jo har et stærkt et overnaturligt element, strengt fortroligt, X-Files, har ekstremt stor succes med det, og begge de to serier er jo så faktisk lige kommet tilbage efter en 20 års pause. Meget apropos. Og der ser vi jo netop, hvordan at FBI's ressourcer bliver strukket til det yderste, fordi de ikke kan bruges til noget, når sagen går uden for det, man normalt tænker på. Og hvorfor er det så spændende at se på? Er det fordi, at vi som seere godt kan lide at se komplekse systemer falde sammen? Det hørte jeg nogen sige til mig her forleden. At vi godt kan lide at se nogen, der ikke kan klare de udfordringer, de får. Det kan det også godt være. Men måske er det, at vi måske selv får en chance for at sætte os ind i detektivens sted og sige, at måske er verden så meget større, end det vi egentlig ser normalt. Og så kommer den sjove dobbelttydning her, fordi hvis vi sætter os ned og ser en krimiserie som Forbrydelsen eller Broen, så vil vi jo ikke have, at Sara Lund hun skal tage livtag med en alien, eller Kim Bodnia give nikke skalle til en varulv. Vi vil helst vide på forhånd, om det her skal være en overnaturlig historie eller ej. Og hvorfor det? Fordi det er jo de færreste af os, der forventer, det overnaturlige sker i vores dagligdag. Hvis man vågner op om natten og ser den hvide dame gå gennem sit soveværelse, medmindre man har bestilt et værelse på Dragsholm specifikt for det, så er det vel ikke noget, man forventer. Men når vi skal se en serie, så er vi simpelthen nødt til på forhånd at vide, er det her overnaturligt, eller er det ikke overnaturligt? Og man kan selv se sådan et sted som X-Files, at der har du en skeptiker som Scully, og en der tror som Mulder, og de bliver sat op mod hinanden, og du har begge synspunkterne. Og man kan ofte godt fornemme, når man ser slutningerne af episoderne, at Scully sidder og skriver en rapport til FBI, at hun prøver at rationalisere det, hun har set, det, hun har oplevet. Og at det lader sig ikke altid gøre. Heldigvis så er der også plads til dem, som synes, at det er fedt at se noget overnaturligt. Og så er der serier som for eksempel Hannibal,
som jeg ikke ved, nogen af jer har set, men som er baseret på de samme film, som blev lavet med Ondskabens Øjne og Den Røde Drage. Og der er serien jo lavet ved, at der faktisk ikke er et gram overnaturligt i den, men at det bliver antydet, at der er noget overnaturligt, fordi at hovedpersonen Will Graham, han er så god til at lave de her profiler af seriemordere, at han faktisk næsten kan se visioner inde i sit hoved af, hvad der sker. Men det er kun fordi, han er dybt psykisk forstyrret. Det har ikke noget med overnaturlige ting at gøre. Så der kan man smage på det, hvis man sætter sig ned og ser den og siger, okay, er den overnaturlig, eller er den ikke overnaturlig? Det er svært at sætte i bås. Jeg kan også godt huske, da Twin Peaks kom frem, hvordan folk diskuterede, om den her nu var overnaturlig eller ej. Jeg kan specielt huske, min mor holdt meget igen og sige, at den var i hvert fald bestemt ikke overnaturlig. Og det blev hurtigt gjort til skamme jo. Og så er der jo kommet noget nyt nu her i forbindelse med science fiction-serier også, at de også begyndt at krydse over med krimierne. Og som eksempel vil jeg gerne tage den serie, der hedder Black Mirror, som er sådan en science fiction-serie fra Netflix. De har simpelthen lavet en decideret bodycop-krimi, som hedder Hated in the Nation, som er en halvanden times film, og hvor du har to kvindelige engelske politibetjente, som efterforsker en seriemorder, som myrder ved hjælp af Twitter. Finder simpelthen sine ofre på Twitter. Den, der får flest shares af sin Twitter, jamen han bliver slået ihjel. Og det er, vi kan sagtens genkende politiarbejde, vi kan sagtens genkende procedurerne, og så alligevel er der så det her ekstra trin, hvor der så er en bestemt form for mor, nu skal jeg ikke ødelægge det for nogen, der ser den, men at morerne bliver gjort på en måde, som man ikke ville kunne lave. Det er et skridt længere uden, vi kan lave det. Det er stadigvæk en krimi, det er stadigvæk en bodycop-film. Man kan måske godt lige tage det ekstra skridt, og så se den alligevel. Hvis man sætter sig ned og ser Black Mirror, så er man jo nok til noget krimi. Men det er faktisk en fed måde at få et ekstra ting serveret. Og jeg tror faktisk, at det vil være godt for nogle krimilæsere og krimiserere at se det ekstra lidt nyt en gang imellem. Det er med ikke sagt, at True Detective eller Barnaby for den tages skyld bliver dårligere af det. Men der skal være plads til os begge to. Det kan jo både være godt og dårligt. Jeg vil lige sige, det er en win-win, hvis man begge to kan få, hvad man har lyst til at få. Og så vil jeg give ordet videre til Jonas, som vil snakke lidt om Manhunt Unabomber. Tak fordi I hører. Jamen, hej. Jeg er glad for, at der er nogen tilbage i her eftermiddag. Hvad hedder det? Som I måske kan høre, så kan det godt være en smule virkelighedsfjernt og næsten mystisk at sidde på redaktion med Kim og Claus. Jeg er uddannet historiker, så for mig der er virkeligheden, den er rigelig mystisk og creepy, kan man sige. Den danske forfatter Jens Blindstrup, som har skrevet en bog, der hedder Gud taler ud, han bliver på et tidspunkt i et interview spurgt, hvilke dele af den her bog, der er opdigtet, og hvilke dele, der er sket i virkeligheden. Og så siger han, at det er lidt forskelligt. Men så bruger han eksemplet med, at hans far på et tidspunkt låste sin svenske kone inde i deres redskabsskur, efter at Sverige havde slået Danmark i fodbold. Og så siger han, at den episode der, det er naturligvis sket i virkeligheden, fordi at det kunne jeg ikke finde på jo. Altså, det er jo umuligt at finde på sådan noget. Og det synes jeg egentlig rammer det meget godt, altså at virkeligheden i tit og ofte overgår den fantasi og de ting, vi kan lave i en fiktionsfortælling. Siden jeg har den holdning, så er jeg utrolig glad for den genre, som er boomet ret meget på det sidste, der hedder True Crime, som i bund og grund drejer sig om, at man laver nogle tv-serier, der skildrer virkelige hændelser og virkelige mord eller virkelige forbrydelser. Den grundlæggende fascination for mig i de serier er helt klart den her fornemmelse af, at hold op, det her bestialske mord eller den her vilde forbrydelse, det sker rent faktisk i virkeligheden. Altså, det er ikke bare noget, som nogen har siddet og fundet på. Det er den her verden, det foregår i. Og endnu mere måske, at det kunne foregå i min verden. Det kunne foregå i en by, hvor jeg bor. Og det er sådan en grundlæggende fascination af det for mig. Det, der så er karakteristisk ved de her serier, det er, at der ikke er en måde at gøre det på. Altså, der er ikke en måde at fremstille de her sager på. Og nu bliver jeg lidt en smule kategorisk i min fremstilling af det, for der er selvfølgelig uendelig mange måder at gøre det på. Men jeg har i hvert fald fundet tre måder, som jeg synes er meget gode til at vise, hvad den her genre, true crime genre, den rummer.
Det første eksempel er den her serie, som Claus nævnte, Manhunt Unabomber, som uden at ødelægge for meget, handler om FBI's årlange jagt på den her politiske anarkist, som bomber med brevbomber, skoler og hvad hedder det, universiteter, for at komme igennem sit budskab. Og det man så har gjort fra serieskabernes side, det er, at man har med skuespillere lavet en gengivelse af det her opklaringsforløb, det man kalder reenactment. Og man har gjort det ned til den detalje, altså mindste detalje, hvis man eksempelvis ser den scene, hvor ham, der så viser sig at være den her gerningsmand, han bliver anholdt. Hvis man ser den scene, og så bagefter går ind og søger på anholdelse af Unabomberen på Google, så vil man kunne se, at de to mænd, der går og har fanget ham her, Unabomber der, at deres tøj i virkeligheden, det er fuldstændig gengivet i serien. Altså man har prøvet at lave det så virkelighedstro som overhovedet muligt. Når det er sagt, så er der nogle ting omkring hovedpersonens privatliv, som er blevet hollywoodiseret, kan man sige. Der er blevet gjort noget mere spændende. Altså han har selv udtalt efterfølgende, at han var noget mere kedelig i virkeligheden. Det, der er spændende ved den måde at gøre det på, når man laver det her reenactment og det her gengivelse med skuespillere, det er, at man får en god fornemmelse af selve jagten på en morder i det her opklaringsarbejde. Og det er helt klart styrken ved den del af det. Det andet eksempel på en måde at gøre det på, det er sådan en lidt mere dokumentarisk måde. Jeg tror, det var sidste år, der var Netflix lavet en serie, der hedder The Keepers, som i bund og grund handler om et mord på en nonne i 60'ernes USA. Hun bliver efter sine myrdet for at dække over et meget massivt misbrug af unge drenge og piger på en katolsk skole. Og det er i sig selv meget fascinerende. Det lyder kan selvfølgelig lyde forkert, altså, men det er en meget forfærdelig historie. Det, man har gjort i den sammenhæng, det er, og det er nok også måske noget at gøre med sagens karakter, det er, at man har ikke vil, tror jeg, lave gengivelser af skuespil, hvor børn bliver misbrugt. Det, man så har gjort i stedet for, det er, at man har lavet den her dokumentariske version, hvor der man viser sagen ud fra især tre metoder. Et, man laver nogle rekonstruktioner, eller slutrøv, man laver nogle rapportager af nogle amatør-efterforskere, som prøver at få styr på den her sag. Den anden måde er, at man interviewer tidligere ofre for den her præst. Og den tredje er, at man viser simpelthen reelle tv-klip fra fjernsynet, dengang sagerne kørte i retssagerne. Når man gør på den måde, så for mig som seer, så bliver det meget følelsesladet. Altså, og det, når jeg sidder og ser en kvinde, der er i 60'erne nu, sidder og fortæller om, at hun engang i sine teenageår blev kaldt ind på rektors kontor og så misbrugt, og så sidder og må gemme sin ansigt i hænderne, så bliver jeg meget rørt og bliver meget ramt af det der. Og det vil sige, at det, der er stærkt ved den måde at gøre det på en dokumentarisk, det er det her evne til, at serien bliver en form for vidnesbyrd. Det bliver selvfølgelig også et partsindlæg, det har en tendens, men det bliver et vidnesbyrd i forhold til nogle begivenheder, som igen er sket i virkelig verden, og som på en eller anden måde trænger til at bevise og komme frem. Så det er også en anden meget succesfuld måde i mine øjne at gøre det på, den her true crime måde. Den sidste, det bliver så skrækeksemplet, og det er lidt tavligt, for det er faktisk en serie, som både mig og Kim i bund og grund godt kan lide. En serie, der hedder Real Detective, ikke True Detective, som Kim snakker om, men Real Detective, som er en serie med separat afsnit, hvor der bliver beskrevet en form for opklaringsarbejde over et mord. Og den series teori har nok været i nogen retning af at tage de to bedste ting fra de verdener, jeg lige har beskrevet, og så mixe det sammen. Så man har altså at gøre med interview af reelle, virkelige politibetjente, som sidder og fortæller, hvordan det var, hvor hårdt og hvor meget det tog på dem, og efterforsker de her sager her. Og så har man også lavet en skuespilgengivelse af selve forløbet. Og det er synd, synes jeg, i virkeligheden. For mig, der betyder den her form rigtig meget. Hvordan får man fremstillet den her sag? Og når man blander de to måder at gøre det på, så svækker det hver især den ene og den anden del. Og det synes jeg er lidt ærgerligt. Fordi jeg mener faktisk, at de her true crime-serier har noget at byde på. Både rent spændingsmæssigt i forhold til jagten, og rent følelsesmæssigt i forhold til, at man prøver at forstå de her ting, der sker. Men også, at det er jo nogle virkelige sager, som kan være gode for frem i lyset. Og der synes jeg, at når man mixer formen, så kommer det til at stå i vejen for det. Og det synes jeg er ærgerligt. Så min pointe er jo nok i virkeligheden, at jeg er ret stor fan af de her tv-serier, som formår at skildre virkelige hændelser. Og vi skal have mange flere af dem, men at jeg synes, det er ret vigtigt, at man leverer dem på en ordentlig måde. Og der synes jeg, det er ret smart at vælge enten den dokumentariske eller det her
kan man sige, måske mere skuespillet, men reenactment forløb af selve sagen. Jamen altså, man kan sige, at du kan jo lige prøve at svare på Jonas' idé om det her med Real Detective. Jeg var en af dem, der købte rimelig meget ind i præmissen om Real Detective, og måden den blev fortalt på. Men altså, man kan jo sige, at verden er jo mere forfærdelig, end hvad de fiktive universer kan opbygge, desværre. Og virkeligheden har jo så mange grusomme historier i sig selv, at der vil konstant komme nye true crime vinkler til. Og det er også derfor, jeg tror, at genren er så populær, som den er. For der er så mange sager at tage hul på. Der foregår så meget uretfærdighed i verden. Så der er rigeligt at blive optaget af. Og jeg tror egentlig, som Jonas nævner, det her med den her fascination, ikke at det skal misforstås igen, jamen den består jo i, at vi vil kende mere til hvad baggrunden er for de her uretfærdigheder. Nu hørte jeg et spændende oplæg af Chris Carter i går, som har været kriminalpsykolog, der fortalte om det her med at gå ind og prøve at forstå, hvordan en seriemorder eller en morder generelt tænker. Og det leder os over til en anden serie, som vi ikke har snakket om. En serie, der hedder Mindhunter. Jeg ved ikke, om nogen af jer har set på Netflix. Mindhunter, en af skaberne bag Mindhunter, er David Fincher, som også var med til at skabe filmen Seven, som er en ret uhyggelig thriller. Men Mindhunter gør egentlig noget helt andet. Mindhunter spiller ikke på det her, kan du sige, det er ikke en true crime, så jeg skal lige sige, men den spiller ikke på det her lette opklaringsarbejde, hvor der er en seriemorder på spil, og så skal du ligesom følge ham og hans grufulde handlinger. Den er mere langsom i sin tilgang, og den følger egentlig mere ham her opklaren, som på et tidspunkt finder ud af, den foregår helt tilbage, hvor de første seriemorder begyndte at se dagens lys. At for at forstå de her mennesker, eller for at kunne stoppe de her mennesker, så er vi jo nødt til at forstå dem, før de gør de handlinger, som de nu gør. Og det kan man jo ikke gøre, uden at komme ind under huden eller ind i hovedet på dem. Så han tager altså ind i de her fængsler i USA, og simpelthen tager på en tur sammen med han får overbevist den enhed, han kommer fra i politiet, om at de skal lave en specialenhed, der simpelthen bare efterforsker seriemordere, for at finde ud af, hvad for en adfærd det er, der ligger til grund for, at mennesker ender med at begå de her handlinger. Og det var også det samme, Chris Carter snakkede om i hans oplæg, det her med, at kan vi bare at det er ikke noget, du bliver fra den ene dag til den anden, seriemorder. Nu står du lige op og tænker, nu skal jeg ud og myrde folk, heldigvis. Det er noget, der akkumulerer sig, og det er noget, der sker over tid. Og det er så det mønster, man skal prøve at bryde, og det er det Mindhunter, som man ser, jeg bestemt kan anbefale, man ser, går langt mere ind i. Yes. Så kunne jeg godt lige tænke mig at komme med en kommentar, fordi der faktisk jo en ret spændende serie, der hedder The Following, som er lige det modsatte af den, kan man sige. Det kan vi godt kalde det lidt opklaringsarbejde, men den er jo, at en seriemorder faktisk inspirerer andre folk til at gøre sit arbejde for sig. Han ikke selv behøver at løfte en finger for at lave det her arbejde, men at han inspirerer en kult af forfølgere, eller følgere hedder det, til at gøre sit arbejde for sig. Gå ud og slå ihjel i mit navn på forskellige måder, og sætter til politiet fuldstændig til vægs, fordi der er mennesker i hver eneste stat, i hver eneste by, der begynder at slå folk ihjel, som den her seriemorder har sat i gang. Og det er jo bestemt ikke true crime, kan man sige, overhovedet. men jeg tror det lige så vel, at det vil være noget, der en dag kunne dukke op. Vi har haft masser af karismatiske folk, som har kunne skabe enorme følgere i teknologiens verden. Altså folk som Steve Jobs, som Mark Zuckerberg, som har fået fuldstændig vanvittigt loyale følgere. Tænk, hvis de vælte den samme karisma imod kriminalitet, så ville du pludselig få en verden, vi slet ikke kunne beskrive for os selv, fordi vi ville have fanatiske folk, der gjorde alt deres arbejde for dem. Der tror jeg, at true crime for mig er måske mere sat tilbage i forhold til det, man kan forestille sig.
Jamen altså, man kan sige, det handler jo tit og ofte om at forstå, om hvad præmissen er for det, man skal se. Hvis det er true crime, man skal overveje dem, så skal det også være nogle grusomme sager, før man er tilpas interesseret i det. Det synes jeg, Netflix har lykkes ganske godt med her på det sidste at skildre. Så var der historien om The Jinx på HBO Nordic, som jeg synes, det var en uhyggelig sag. Misforstå mig ikke, men The Jinx handler om ham her byggematadoren Robert Durst, som måske ikke har begået mord på både på sin kone og på en lang række andre mennesker. Men det, der var fascinerende med The Jinx, var jo fortællermåden, altså interviewet, selve måden, det foregik på. Jeg synes simpelthen, han er i min verden noget af det uhyggeligste, jeg har overværet, fordi han var så overbevisende i hans, og han er heller ikke blevet knaldet. Men det var simpelthen ved at ske under interviewet, at man simpelthen fulgte det her skred, der var ved at komme i hans forklaringer. Og der er nogle ret, man kan sige, meget realistiske billeder i den her serie, som virkelig gør den værd at se. Og det er 6 afsnit på HBO. Så den viser meget godt det her billede af, når det bliver meget ægte og meget livagtigt. Vi skal til at runde af. Vi kan også se, at nu er vi så småt ved at lukke ned. Så jeg synes næsten, vi skal jo ikke snyde jer for en konkurrence, men i og med, at I ikke er særlig mange flere herinde, så er der faktisk en gave til jer. Så vi synes ikke, I skal svare på spørgsmål. Jeg havde ikke tur at sige det her, hvis der havde siddet 5 mere i salen, men jeg synes, I skal have en plakat for jeres deltagelse. Engagement. Så vi kommer lige rundt. Skynd jer. Tusind tak, fordi I gad at lytte på os. Hvor meget tid bruger I på det?